Nu er temperaturen begynder at danse bobler. Måltemperaturen Det gør det allerede nu. Ja. Det dannes... Er det ikke omkring 70-80 grader starter, synes jeg, det er så bobler. Det skal bare 70. Salt, hvor er det hen bare for Det er til højre herovre i skabet. Længst til højre, det skal gerne få Nå. Længst til højre. det her. Det er ikke højre. Det er venstre. Jeg tager lige højre så, ikke? Ja, det er i orden. Prøv at kigge det anden gang, så tror jeg, du finder det. Syltesukker. Det er noget andet. Syltetøjsukker. Nej, syltesukker. Hvad sagde jeg? Det er jo sukker til syltetøj. Ja, præcis. Alligevel. Nå, er det? Ja. Vi kan ikke bruge almindelig sukker. Ja, jeg laver Hvor går en blad ned under en? Hvordan det skulle da? Så er der bobler. Altså, du er nederen. Der er Fordi du ikke er bobler særlig nu. høj. Lider I også mærke i kroppen? Så er hun Bobledannelse, eller sker der noget hos jer? Hvad får du sige? Så er der bobler. Men hvad er temperaturen, Jeg tror når det faktisk, bobler? alle det er ved at koge nu. Det ser ikke så meget. Det er 90 grader. 95. Men boblerne kom før kogepunktet. Omkring 70 eller Ja, hvad? ja. Så kan man jo overveje, om det er vand, der bobler op, eller om det er noget andet. Det må være luft, eller? Det er ilten i vand. Ja, det kunne det meget vel være også. Jeg er sgu da ret, Frederik. Frederik, bare fordi vi er kemikere herovre, ikke også? Vi kan finde ud af det, vi laver. Jeg har ikke sagt noget. Barn derhenne.